åbnet her, eller? Ja, vi er åbnet. Skal vi kravle over? Ej, jeg skal nok være der. Altså, nu er du jo kommet hjem som en stor kanon, Daniel. Så skal der selvfølgelig også være ting på plads. Værsgo og betræde. Græsset må ikke betrædes, men det ser vi ikke. Hvad er det, du søger ved at komme til Brøndby igen næste tur? Hvad skal det bringe dig som fodboldspiller? Rent karrieremæssigt og rent på banen. Altså, der skal du forhåbentlig gerne bringe mig en masse sejre. Og være med til at hjælpe den her klub op i toppen af dansk fodbold. Det er der, den hører hjemme. Jeg synes, det er dejligt at høre, at du siger, at jeg vil gerne hjælpe klubben til at blive ved. Men en af stedet, hvad er det? Hvad får spilleren Daniel Agger ved at komme hjem? Tænker du på din fitness? Tænker du på at kunne forlænge karrieren, hvis den resterende del af karrieren bliver i Danmark? Eller hvad? Det er jo selvfølgelig også inde i overvejelserne, men jeg har oplevet en masse på de 8-9 år, jeg har været i England. Jeg har været hele vejen rundt og spillet alle de store kampe, spillet på alle de store stadions. Det ville jeg godt have blevet ved med i de næste 5-6 år. Men jeg var kommet til et punkt i mit liv, i min karriere, hvor jeg følte, der skulle ske et eller andet, og der skulle ske noget helt andet. Der er et projekt, der her Brøndby for dig lige nu. Det her er ikke et projekt, der her Agger. Nej. Det er ikke din egen fitness at sige, nu skal jeg bare bruge Brøndby som springbræt til det næste. Det er ikke det, det handler om. Nej. Det er ikke det, det handler om. Og det gjorde også klart med trænerstaben og de andre omkring holdet, at det er det her, jeg vil. Men jeg vil det, fordi at jeg føler, at jeg kan bidrage med noget for den her klub. Og især for måske mange af de unge spillere. Det er ud af nogle af de erfaringer, jeg har draget mig. Og jeg har trods alt lært en lille smule af at være væk herfra. Jeg har ikke i sinde at nogensinde gå trænervejen eller noget, så for mig er det muligheden for det her, muligheden for at lære det, jeg kender og det, jeg ved, det kan jeg lære fra mig her. Hvordan kan du være så fast i kødet på at sige, at jeg skal ikke være træner? Ja, fordi det har jeg ikke lyst til. Det er ikke mig, når jeg er færdig med det her fodbold, det her cirkus, så er jeg væk fra det. Det er jo en rimelig klar fremtidsudvikling fra dig. Har du stået på endetribunen? Jeg har ikke stået på som knægt, det har jeg ikke. Videre var i Superligaen dengang, jo. Det var flot, det var flot. Og der kan jeg huske, der var derude og se Videre Brøndby her. Ja. Men altså, vi har jo, når du løber herude, som dreng, og så er det jo herinde, du gerne vil være. Ja, og så er det også herinde, du står om søndagen, ikke? Men så vil jeg gerne invitere dig op og se, hvordan er udsigten heroppe fra. Nu er det ikke The Cup, men nu er det sydsiden, ikke? Så, men jeg tror, passionen er den samme. Ja, det er ikke i tvivl om. Vi stiller os op og kigge. Bortset fra, at den her den går ikke i England mere. Nej, det er de der. Nej. Her, og jeg kan jo mærke, når jeg ser og læser og det, du udtaler og hører fansen, at du appellerer jo meget til den umiddelbare fan fra fodbolden. Du er ikke en, som jeg ser det, du er ikke en mand til VIP-tribunerne. Du er hernede, og det er der, du får rigtig meget kærlighed tilbage. Hvordan oplever du det? Jamen altså, det er ikke noget, jeg gør sådan bevidst. Det er sådan, jeg er. Altså, jeg er født og opvokset i Hvidovre. Jeg ved, hvor jeg kommer fra. Og jeg er stadig den samme person. Jeg er stadig det samme menneske. Fordi jeg løber derinde, det gør mig ikke anderledes. Jeg minder utrolig meget om dem, der står på den her side. Så hvorfor skulle der være en distance imellem os? Der har været meget i den her forbindelse med de skifter. Der har været meget polemik om, at nogen har sagt, at han kunne tjene x antal millioner ved at tage derhen. Men det har ikke nogen betydning i sidste ende for dig? Overhovedet ikke, for beslutningen er udelukkende lavet herindefra. Det har intet med tal eller noget andet at gøre. Det har noget med lyst og med den måde, jeg gerne vil leve mit liv på. Altså, det lyder så overfladisk, og det er sagt mange gange før, at du har kun det ene liv. Du skal sgu gøre, hvad du vil. Du skal gøre, hvad du har lyst til. Du skal ikke være styret af andet, du skal være styret af dig selv. Jeg har da også sådan haft det lidt, men for mig var det ikke logoet på trøjen, og det var heller ikke niveauet, jeg spillede. Det var den sport, jeg havde valgt.
som drev det. Og det kan jeg så følge lidt her. Uden tvivl, og for mig er det jo også, som jeg nævnte derinde, for mig er det et stort cirkus og alt det rundt om. Og jeg ved selvfølgelig, det hører med, og jeg gør det også med et smil på læben, men... Det er et nødvendigt onde. Ja, det er det, der handler om. Det er den lille runde bold, der lever derinde og triller rundt. Det er det, handler om for mig. Det vil sige, når jeg siger, I skal spille mod et hold i lyseblåt, og det her Randers, og ikke Manchester City, så kan du godt få den samme kribbel i maven. Ja, uden tvivl. Det er lysten, der driver værket. Og hvis, for mig, hvis du ikke har lyst til at spille fodbold, så er det lige meget om det er Manchester City. Det vil jo ikke hjælpe dig. Eller om det er Randers. Hvis du ikke har den lyst, så nytter du ikke noget, du spiller mod verdens bedste fodbold. Den måde, jeg gerne vil komme hjem på, der er mange aspekter i det. Det er ikke kun inde på banen, det er også uden for banen. Og jeg tror ikke, det bliver nemt. Jeg tror slet ikke, det bliver nemt. Men jeg tror på, at hvis du går ind til den her opgave fuldt koncentreret, med fuld fokus for det, du kan, og den opgave, du ligger foran dig, så er der en stor chance for, at det her kan gå godt.